Svampesæsonen er startet igen. Det er dejligt at kunne komme afsted med kurven og komme ud og lede efter lidt svampe. Og jeg bliver tit spurgt her, når sæsonen den starter, om der er en nem måde til det her. Kan du ikke give os et tip? Tre nemme svampe, nogen som man ikke går fejl af, som man er sikker på, at det skal være nogle gode spisesvampe. Og jo, det vil jeg så prøve. Jeg har samlet tre forskellige svampe her, som jeg synes er et godt bud. Det er nogle svampe, som det giver god mening at kigge efter. I hvert fald, hvis man er her omkring Vejle, skovene omkring Vejle Fjord, så har jeg tre gode bud. De er nemme at lære at kende. Der er ikke nogen giftige forvekslinger, og det er rigtig gode spisesvampe. Så lad os kigge på dem. Jeg har fundet tre svampe, som jeg har fyldt i kurven her. Tre svampe, som er lette at lære at kende, og som ikke har nogen ubehagelige forvekslinger med giftsvampe. Og det er alle sammen tre svampe, som er rigtig gode spisesvampe. De tre svampe er forholdsvis små arter, men der er tit mange af dem de steder, man finder dem. Så det er nogen, det giver rigtig god mening at tage ud og kigge efter. Her i bakken er det traktkantereller. Traktkantereller er typisk kendetegnet de her gulige stokke. En lille brunlig hat, og under hatten er der en slags lameller, som mere ligner årer eller ribber, og ikke typiske lameller som på lamellsvampene. Her står traktkantarellerne rigtig fint. De kan tit godt lide at stå i mos, så hvis man finder sådan nogle mosområder i skoven, så er det et godt sted lige at skærpe blikket ekstra meget for at se, om de her fine, små trækkantereller, de står der. Den ravgule farve, når man lige kommer lidt ned og kigger vandret ind på skovbunden, så får man øje på de her stokke her. Set lige ovenfra lægger man ikke rigtig mærke til svampen med den brune farve. Den falder godt i med skovbunden. Men man skal lige lidt ned i niveau, se dem lidt fra siden af, så får man øje på den her fine, gule farve på stokken. Den fine ravgule farve på stokken er karakteristisk for traktkantarellerne. Og som kantareller er karakteristisk for dem, så har de en slags ribber eller årer. Ikke sådan rigtig lameller, men mere sådan nogle årer, der løber op under hatten her. De forgrener sig, og de sidder tæt op under hatten. Ikke tydelige lameller som hos lamellsvampe, men altså mere de her årer, der ligger på undersiden her. Hvis man skal nævne en mulig forveksling til traktkantarellen, som ellers er ret sikker, så kunne det være den her ravsvamp, som står her. En lille bitte svamp, som også har den her gullige stok og en lidt brunlig hoved, og kunne minde om helt små bitte traktkantareller, der lige er ved at pible op i jorden. Ravsvampen her er sådan lidt slimet og klistret. Hvis man kigger den under hatten, så har den ikke nogen former for ribber og årer, som vi finder på traktkantarellerne, så man kan altså ret nemt adskille dem. Ravsvampen her er ikke giftig. Den kan i princippet spises, men den er slimet og smager ikke rigtig af noget. Så det er slet ikke den oplevelse, det er at finde traktkantareller. Så dem skal man bare lade blive stående. Her er det trompetsvamp. Trompetsvampene er traktformede. Ingen ribber eller lameller eller noget på undersiden af dem her. På undersiden eller ydersiden af trakten er de ligesom en lille smule støvet og dukket. På indersiden af trakten er den brunlig over til nærmest sort. Jo mere fugtig den er, jo mere mørk er den. Jo mere tørt det er, jo mere lys over i lysbrun grålig bliver den. Trompetsvampen hører til i vores bøgeskove. Den står i dyb dække af visne blade. Den kan godt lide at stå i det her bøgemuld. Og der kan være rigtig mange af dem. Hvis man først finder nogle stykker, så kig godt lige omkring der, hvor de står. Der er som regel flere af dem, når først de er der. Trompetsvampen ligner ved første øjekast måske ikke noget, der er interessant at spise. Den er sort og forkullet og ser lidt trævlet og mærkeligt ud. Men det er faktisk en af vores aller fineste spisesvampe, så man skal ikke tage fejl af udseendet.
når man samler trompetsvampene, jamen så kan man samtidig skære sådan en hel bund af gang. Og det, man skal holde øje med de enkelte svampe, det er jo, om der er smådyr i dem. Svampen er hul, og det vil sige, at der kan gemme sig små dyr inde i svampene her, så man er nødt til lige at skille dem ad og lige tjekke, om der er bænkebider eller snegle eller hvad der nu kunne være inde i de her rør, den her hulning, der er i svampen. Og her har vi så piksvampene, og som man kan høre på navnet, så er de kendetegnet ved, at de ikke har mæller, de har ikke ribber, men under deres hat sidder der små bitte pigge, små bitte stave, tappe, som har givet dem navnet piksvampe. De her piksvampe er en gruppe af svampe, og det er sådan, at de hvidlige, orange, rødlige arter, de er spiselige. Vi har et par få brune arter, som er lidt bitre, som ikke er spiselige. Men de her gullige, orangeagtige, op til hvide svampe med pigge, det er rigtig fine spisesvampe. De fleste af de piksvampe, vi finder her omkring Vejlefjord, er den her lille rød-orange model med en fin lille hvid stok, lys stok, og så de meget tydelige pigge under bunden her. De bliver ikke forfærdeligt store. Der findes nogle slægtninge, som er mere lyse, som ikke rigtig har så tydelig stok, og som kan blive lige så store som en håndflade. Og det er altså en anden variant af piksvampen. Den finder vi også af og til. Den kan også gro i nåleskov. Men den er ikke så hyppig som de her små rødlig-orange piksvampe, som vi finder rigtig mange af i løveskovene omkring Vejlefjord. Når man får øje på en af de små piksvampe, der står og gemmer sig her i bøgeløvet, så kan det godt betale sig at være lidt omhyggelig og kigge godt efter lige og lukke lidt op omkring svampen, og så får man tit øje på, at der faktisk står flere svampe samlet lige i samme sted. De kan godt lide at bo sammen i grupper og i bunter, men de gemmer sig rigtig, rigtig godt nede i det her dybe lag af visne blade. Så giv jer tid, sæt jer ned, når I har fundet noget, og så kig jer godt omkring, om der skulle være lidt mere af det her guld i skovbunden. Piksvampene vokser tit sammen i små grupper eller par her, og deler sig og forgrener sig ud fra den samme basis. Jeg håber, jeg med den her lille introduktion og præsentation af de her tre rigtig gode, nemme, sikre spisesvampe, har givet jer lidt mod til at komme afsted og prøve kræfter med det her med at samle svampe. Det er en sjov hobby. Det er dejligt at komme hjem og smage noget af det, man selv har samlet. Husk at være kritisk. Find altid de svampe, som er i rigtig god stand. Hellere komme hjem med lidt, som er rigtig, rigtig lækkert. God tur!